Når du arbejder med gnistproducerende værktøj eller andet varmt arbejde, er det afgørende, at du hurtigt kan starte dit arbejde med et gyldigt varmt arbejdscertifikat. Men hvad hvis du har glemt eller mistet dit certifikat? Med appen DBI Certifikater har du altid dit varmt arbejdscertifikat lige ved hånden. Dit digitale certifikat kan fremvises øjeblikkeligt og sikre, at du altid har certifikatet på dig. Vis dit certifikat i appen, så du hurtigt og nemt kan få lov at begynde arbejdet. Har du mere end et varmt arbejdscertifikat, f.eks. gnist- og tagdækker, kan du opbevare dem alle i appen. Uanset om du skal bruge dit certifikat som tagdækker, ved gnistproducerende arbejde eller ved ukrudtsbrænding, er DBI-certifikater-appen den perfekte løsning. Download appen i dag, indtast dit certifikatnummer og din fødselsdato, og du er klar til at arbejde. Hvis du har spørgsmål vedrørende appen, varm arbejdscertifikat eller kursus, er du altid velkommen til at kontakte os på kursus@brandogsikring.dk eller på telefon 36 34 90 00.